Jesper Lautsen, jeg hører, du var en af de bedste til træning i dag. Ja, det er der. Jeg er målfarlig for tiden, og det håber jeg snart, vi ser i morgen i hvert fald. Ja, der er jo en træningskamp, den første rigtige af slagsen mod Horsens, i Horsens i morgen. Hvordan bliver det at komme i sådan en rigtig kamp igen? Ja, det er fedt. Det er jo, nu har vi trænet hårdt, og vi ser ud til, at vi er i rigtig god form. Så det er bare sjovt at komme ud og spille om en sejr, og komme ud og spille noget fodbold på en god bane og noget godt vejr forhåbentlig. Og så bliver nok også på mig som første målscorer, hvis man har set træningen her i opstarten. Det kræver lige, at du får lov til at starte ind i hvert fald. Men hvis du nu kigger på holdet generelt, hvordan har det været at komme tilbage her i opstarten, og også der er to nye mand med? Jamen det ser rigtig godt ud. Vi har løbet en masse, og vi har spillet noget, og det ser ud til, at folk de har taget glæden med fra sidste sæson over til den nye sæson. Og nu skal vi bare holde fat i hinanden, og blive ved med at have fat i kraven på hinanden, så vi får præsteret nogle gode kampe, og det synes jeg, det ser godt ud. Du havde en skade eller to i sidste sæson. Hvad er dine ambitioner selv for den kommende sæson? Jamen, jeg har brugt stort set hele ferien på at træne og få noget behandling. Har gjort noget ekstra der. For jeg håber, at vi endelig kan komme over det her skadeshelvede, vi har haft det sidste stykke tid. Og jeg håber på at snart kunne give noget tilbage til Randers FC. Og det håber jeg kan gøre med, at jeg holder mig skadesfri og kan byde mig til. Og så er det op til trænerne at vælge.